Nu kører det. Der var engang en julemand, og han solgte julevand. Og når man drak hans julevand, blev Danmark et dejligt land. Hans ven, det var Dracula. Han stønnede og sagde uha, fordi han ville drikke blod. Han havde bare ikke mod. Konen så en farlig trold, og lige pludselig blev hun kold. Hun skreg og råbte, gå din vej, for jeg vil ikke se på dig. På gulvet gik den store fyr. Han mente selv, han var en tyr. Men ved I, hvad der skete nu? Det fine gulv gik i to. I rummet spøgte lille Lars. Hans livret, det var oksefars. Han ville også æblegrød. Den skulle være dejlig sprød. Lille Lars, han skiftede rum. Han skulle hente flødeskum. Han hørte Jens' sidste skrig. Han ligger nu og er et lig. Yeah.